tror, at Svend han lige har skudt hans første buk. Han støttede en buk herovre på et andet stykke jord. Så kom jeg og fandt en buk, der lå og sov i skovbunden. Så ringede jeg til ham, han skulle komme herover. Når han lige skudt, jeg nåede selvfølgelig ikke at filme det. Så han ikke den. Vi var frem og kigger, Svend. Det var fandme godt skud. Han drøner ret ned i skud. Vi kan se, om han er der. Men vær klar, klar til at skyde ind. Vi er på vej frem. Svend, han, du går bare foran, Svend. Svend har lige skudt hans, til hans første buk. Det er nummer 2-6, og han var fred af den første. Fik han så meget bukkefeber, så han ikke kunne skyde. Og så opdagede han et eller andet at løbe. Han har lige skudt til en her. Det var der. Lykke, Svend. Tak. Lykke med din første buk. Det er jeg glad for, at jeg var med til. Hold nu kæft. Har du sikret? Ja. Det var godt. Den gik bare ned i knaldet. Hvorfor har jeg ramt hende? Det ved jeg ikke. Den er ikke hund. Den er bare død af chokken. Ja, nej, det var flot. Rigtig flot skud. Han er op der, så rejste han sig op. Så og kiggede, jeg nåede ikke at fik tændt videokamera. Nu skal jeg tage riflen, Svend. Så kan du kigge på din buk. Den var i hvert fald død. Nej, det satte med flot sekserne. Ja, han er sgu fint. Den skal op på væggen. Ja, det skal den da i hvert fald. Så lykke med det. Ja, det stramte lidt højt. Ja, det var fint nok. Det var satme flot. En uge efter bukkepremieren, hvad skete det? Det var flot. Det var rigtig flot. Det var eddermame med god pyrse her. Vi har pyrse 100 meter ind igennem skoven her. Jeg opdagede, han lå og sov, så ringede til Svend, han skulle komme herover. Han var på et andet stykke. Så kom jeg løben over, så vi pyrse ind igennem skoven her. Skød ham på 70 meters afstand. Pyrse vi os ind på, så rejste han så. Det var rigtig flot. Åh, jeg var så slag. Ja, det gør jeg sgu da også. Hvad fanden er det for noget? Jeg fik bukkefeber, da jeg så, han lå herinde, så tænkte, den skal Svend fandme skyde. Vi er lige ved bukkejagt mig og Svend. Det er fjerde gang, vi er hernede. Han har set 2 sekserne i dag og skudt den ene af dem. Efter 100 meter pyrse igennem birkekrat og brombær. Så det er bare rigtig fedt.